sommerudgave af Kun til Kant. Ej, jeg elsker ananas! Det blæser, solen skinner, det er dansk sommer. Sommer i et glas. Sommer i et glas. Velkommen her til næste afsnit af vores sommerudgave af Kun til Kanten, hvor vi laver lidt, selvfølgelig cocktails der, men hvor de er lidt mere sommerlige. Og denne uge er det jo mig, der skal lave en cocktail. Det er korrekt. De sidste to afsnit har vi været sådan, har vi været lidt hjemme. I det hjemme himmelstrøg, vi har været... Fusionscocktailsene. Fusionscocktailsene, ja, men lidt rabarber med lidt jordbær. Ja. Meget dansk. Meget dansk. Man kan nogle gange også blive lidt for indadskuet. Man skal også ud i verden. Ud i verden. Vi skal også ud og rejse. Vi skal også ud og opleve noget. Så jeg vil gerne lige hive os en lille smule væk fra vores eget lille andedam. Og så ud i verden, ja, med en cocktail. Mm. En verdenscocktail. Ja, det ved jeg ikke, men der er i hvert fald noget, der er noget eksotisk i, så jeg forestiller mig lidt, at man er på rejse. Det er, vi skal have noget med noget passionsfrugt, noget ananas, og så noget champagne. Emil, ananas? Ja? Havde vi ikke en aftale om det der ananas? Oh. På grund af sidste sæson? Jo. Hvor vi... Vi efterhånden fandt ud af, som vi havde planlagt afsnitten, at der var faktisk en stort set ananas i alle vores cocktails. 6 ud af 8, ja. Var det? Ja. Ja, der var ananas i. Jeg ved det godt, og jeg ved også godt, at vi sad og snakkede om, at vi skulle lave den her lille sommerspecial, at der var sådan et af benspændene skulle være. Der skulle ikke være noget af ananas. Mm. Og det kunne du så ikke leve op til? Nej. Men ved du hvad? Det gør mig ikke noget som helst. Nej! Jeg elsker ananas! Jeg kan ikke lide ananas. Oh, det er godt. Ja. Så vi skal have noget ananas. Yes. Og jeg forestiller mig lidt, at det er dig og mig. Vi har sgu leje en teltvogn, køre ned gennem Europa, ned til Frankrig. Vi skal ned omkring Vachon La Romaine, hvor det er varmt, og det er dejligt, og vi skal ud og se lidt Tour de France. Ja, jeg synes nok lige, jeg hørte et stikord for noget, som du ved, der bare hiver livet stille og roligt ud af mig. Og det er netop Tour de France. Og jeg troede, vi havde parkeret det i sidste afsnit. Men det havde vi ikke! Vi skal nej, jeg skal nok stoppe, men vi skal i hvert fald have noget champagne. Det skal vi, fordi for sommer kommer rigtig mange gode ting ud af Frankrig, som ikke har noget som helst med Tour de France at gøre, og champagne er en af dem. Og det er det. Og jeg synes, når det er sommer, så skal man også have noget, der ligesom tipper på spidsen af tungen. Vi skal have nogle bobler, så det, vi kan ikke gå udenom det. Det synes jeg faktisk er ret interessant, fordi i Danmark vil mange nok forbinde champagne med nytårsaften. Ja. Og den slags fester. Men nu putter vi den i en sommercocktail. Ja. Det synes jeg er frisk. Men jeg skal jo godt drikke champagne flere gange. Det kan man. Skal vi ikke bare kaste os ud i det? Det synes jeg. Ja. Jeg er spændt. Som en flitsbue! BOOM! 10 ml passionsfrugtsirup. 10 ml lime. 30 ml ananas. 50 ml rom. Is i shakeren. Og shake. Fyld et glas med is. Hæld op i glasset. Og top med champagne. Den er der næsten. Jeg skal bare lige have... Hold da. Jeg skal lige have lidt pynt. Meget diskret lille dusk, du har der. Ja, jeg har jo min eget lille mynteri. Oh. Sådan der. Så er vi i mål? Ja. Glimrende. Har det navnet? Det er en Pornstar Punch. En Pornstar. Pornstar Punch. Det tror du bliver til at uddybe lidt. Jeg kan ikke helt huske, hvad oprindelsen er, men jeg tror, det er variation på noget, der hedder en Pornstar Martini. Som Martini? Er, ja, bare roligt. Under. Du kender min følelse. Ja, ja, Martini. Ja. Brr. Det er sådan, det er. Hvor der også er passionsfrugt i og sådan lidt, men den er vist lavet på vodka og sådan noget. Så det her, det er noget andet. Det er noget andet. Det er noget andet. Det er noget sommerligt. Så derfor sidder den det samme. Nej, det er Pornstar Punch. Nå. Det er ikke Pornstar Martini. Den er flot gul farve. Ja. Den er virkelig frisk. Ja. Det er den. Rigtig, rigtig god. Ananas og passionsfrugt og... Sjov med champagne der. Ja. Det havde jeg ikke tænkt på som sådan en sommerting. Jamen, bobler. Altså ja. Sådan... Altså, nu sidder jeg og tænker sådan en stor bowl med masser af isterning, og så bare iskølet panje. Ja.
Ja. Eller rosé. Jamen, eller et eller andet andet. Det er virkelig, virkelig lækkert. Og meget eksotisk. Ja. Det passer meget godt med ideen om at prøve en gang på et eller andet tidspunkt, når verden er blevet helt normal, og man tør igen at tage ud i det store, ganske udland. Ja. Og med hjemmebrygget mynte. Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Det skal man jo have, det skal man jo have. Hvis du ikke har det, så må du tage på planteskolen. Mm-hmm. Det har jeg. Nu er vi kommet lidt væk fra vores eget himmelstrøg. Nu er vi kommet lidt mere sydpå, lidt eksotisk. Men vi, altså, det er stadigvæk sommerligt, det er stadigvæk. Det er meget sommerligt. Ja. Ja, det bliver lige kærligt nok. Ja, ja. Rigtig, rigtig godt bud på en sommercocktail. Ja. Det vil jeg sige. Og det der passionsfrugt der, det er jo også bare en vinder. For mit vedkommende i hvert fald. Helt klart. Det er sådan set, hvad vi har haft til her i denne her uge. Vi har et afsnit igen i næste uge, som er finalen på denne lille sommer edition, hvor vi vil lave endnu en sommercocktail til jer. Så vi skal da ses til den tid. Det skal vi. Ja, ja. Vi skal hygge, og det bliver dejligt sommerligt. Hygge også med os over på Instagram. Hvor vi også laver alle mulige sjove ting. Stedet, hvor man bare hygger sig med hinanden. Bare hygger sig med hinanden. Så, <brr. laughs> Jeg tror, vi cutter den her. Vi ses. Du er meget kærlig, hva'? Der er et eller andet med tykke mave og dig i øjeblikket, som, som vækker et eller andet instinkt i dig. Ja, det er det. Det er mit faderlige instinkt. Ja, ja.